Ja, nu har jeg så været ude og se produktionen af ost. Og jeg har set, at det her løbeenzym, det spiller en meget afgørende rolle for den teknologi, der skal til for at producere ost. Og faktisk derfor så arbejder vi meget med at optimere på den her løbeproces, som foregår i produktionen. Og det er det, I lidt skal i gang med at prøve jer frem til nu. Enzymer, de findes faktisk overalt i levende organismer. De bliver produceret i alle kroppens celler. Og spiller en afgørende rolle for, at kroppen den kan fungere. Men funktionen af enzymer bliver også brugt til f.eks. fremstilling af alkohol, øl, brød og altså også i ost. Vil det så sige, at der bruges enzymer til produktionen af ost? Ja, altså det her løbeenzym, det spiller faktisk en meget afgørende rolle fra den her flydende mælks omdannelse til en fast ostemasse. Er enzymer også sig selv levende? Nej, enzymer de er ikke levende. Det er nogle biokemiske katalysatorer, som spiller en afgørende rolle for, at nogle reaktioner kan forløbe. Hvad består enzymerne egentlig af? Langt de fleste enzymer de består af proteiner, og proteinerne de består af aminosyre. Og det her det er en aminosyre, som består af en syregruppe og en amingruppe, og så en sidekæde, som er forskellig fra aminosyre til aminosyre. De her aminosyre de kan så sidde sammen i peptider, hvor to aminosyre binder sig sammen. Og peptiderne kan igen sætte sig sammen i lange kæder, som så danner et protein. Og det her protein det kan så orientere sig i forskellige retninger og lave en struktur, som giver proteinet forskellige funktioner. Og det er egentlig sådan et protein, som så bliver til et enzym, der har en specifik egenskab. Hvordan virker enzymerne på mælken? Jamen, som vi har snakket lidt om, så det her løbeenzym, det har en meget afgørende rolle for osteproduktionen. Og hvis vi skal prøve lige at kigge lidt nærmere på, hvordan de rent faktisk virker i mælken. Hvis I forestiller jer, at det her det er mælken, som indeholder nogle proteiner. Og de proteiner, som vi kigger på i osteproduktionen, dem kalder man for casein. Caseinet det er samlet i nogle små kugler, som man kalder for caseinmiceller. Og på overfladen af de her caseinmiceller, der er der sådan et slags hårlag med nogle proteiner, der stikker ud fra kuglerne. Og det gør, at de her caseiner de kan være opløst i mælken, og at de ikke klumper sammen. Det, der så sker, når vi tilsætter løbeenzymet her, det er illustreret ved nogle små sakse. Og det er det, fordi det løbeenzymet det gør, det er, at det går ind og klipper det her hårlag, som sidder på overfladen af caseinmicellerne. Og det kan I se her, at nu begynder det her hårlag at forsvinde fra caseinmicellerne, og caseinmicellerne får sværere ved at være opløst i mælken. Og det resulterer så til sidst i, at de samler sig i et netværk, som kommer ud i mælken og gør, at den bliver til en fast masse. Hvordan har man fundet ud af, at man kan bruge enzymet løbe til fremstilling af ost? Jamen rent biologisk, så er løbeenzymet noget, der findes i kalvemaver, hvor kalven den bruger enzymet til at omdanne den flydende mælk, den får fra koen til en fast masse, fuldstændig ligesom i osteproduktion. Når kalven den så bliver gammel nok til at få fast føde, så stopper den automatisk med at producere det her løbeenzym. Hvordan får man så fat på det? Jamen, man har tidligere udvundet løben direkte fra kalvemaver, men i dag der er der en stor industriel produktion af mikrobiel løbe, hvor man har fået en skimmelsvamp til også at producere det her løbeenzym, og så kan man oprense enzymet fra skimmelsvampen i stedet for at oprense det fra kalvemaver. Er der nogle bestemte betingelser, der kræves for, at enzymerne virker? Ja, det er generelt sådan, at enzymer de er meget afhængige af ydre faktorer som pH og temperatur og den koncentration, som enzymet er i. Og de her optimumværdier de er meget forskellige fra enzym til enzym. Når I skal lave sådan nogle forsøg her, så er det meget vigtigt, at I arbejder kontrolleret og er meget velovervejet i de dispositioner, I gør undervejs. Fordi hvis I for eksempel vil undersøge, hvordan temperaturen den påvirker løbeenzymets aktivitet, så er det meget vigtigt, at alle andre faktorer de er så ens for alle forsøgene som muligt. Fordi hvis man så finder en forskel i aktiviteten, og man ikke har holdt sine faktorer helt ens, så ved man ikke, om det er en forskel, der skyldes forskellen i temperatur, eller det er noget helt andet, der kan påvirke processen. Ja, nu skal I så i gang med at lave et forsøg, hvor I skal
undersøge, hvordan de her forskellige faktorer de påvirker aktiviteten på løben. Og I bestemmer selv, om I vil arbejde med temperatur eller pH eller enzymkoncentrationen. Det, I skal bruge i forsøget, det er, at I skal have en varmekilde, som kan styre temperaturen. Så skal I bruge et pH-meter, så I kan måle pH på mælken, og en syre og en base, så I kan justere pH, hvis det er det, I vil arbejde med. I skal selvfølgelig bruge noget mælk, og så skal I bruge noget løbeenzym. I forsøget der skal I ind og bestemme et koaguleringstidspunkt. Og det kan godt være en lille smule svært at gøre det, for det er vigtigt, at man ligesom finder noget, hvor man kan sige, at det her er koaguleringstidspunktet, og så kan man bruge det i alle sine forsøg. En idé det kan være, at hvis man undervejs så holder sin mælk op, og hvis man så vipper den forsigtigt fra side til side, så kan man se, at når det er flydende mælk, så er der ikke noget, der kommer til at sidde her på glaskanten. Lige så snart, at man begynder at have noget koagulering, så vil der være sådan nogle små fnug eller ostekorn, som sætter sig på kanten af glasset. Så man kan ligesom se, at der begynder at være nogle små korn i mælken. Og kort tid derefter, der vil man ligesom få en mere fast masse frem for en flydende mælk. Så det er noget af det, I skal holde øje med, når I går i gang med forsøget. Og så skal I ellers få sat et forsøg op, hvor I ser på de her faktorer ved så mange forskellige målepunkter som overhovedet muligt, som I nu kan nå i det tidsrum, I har, så I kan bestemme et optimum så præcist som muligt. Men rigtig god arbejdslyst og held og lykke med forsøget.